Den 17. juni åbner vi vores nye lækre træningslokaler på Rådhus Allé 23, og mig og mine kollegaer glæder os rigtig, rigtig meget. Så derfor så udbyder vi gratis træning til de første 100 medlemmer, og det kunne være dig, hvis du tilmelder dig. Og hvis du samtidig tilmelder dig vores nyhedsbrev, så får du 50 kroners rabat på en massage. En af de fede ting ved vores nye træningslokaler er, at vi får nyt funktionelt træningsudstyr. Det er blandt andet wallballs og kettlebells og nye vægtstænger, og så får vi en speciel maskine, hvor man kan træne eksplosivt. Jeg hedder Camilla, og visionen hos Fysio Danmark Ølstykke er at være blandt de bedste, når det kommer til din sundhed. Så hvis du har brug for hjælp og støtte til at komme videre med dit problem, så bestil en tid hos mig. Vil du være en af de 100, der får gratis træning frem til den 31. august, så gå ind på vores hjemmeside allerede nu og tilmeld dig. Jeg glæder mig til at se dig i vores nye træningscenter.